Rồi cái nói. Yeah. Come on, me again. Yeah, it's got a hell of me. Yeah. Let's go. Oh, du godt nok sulten, hva'? Skal du have mere? Roligt nu. Du er godt nok sulten, hva'? Hold da op. Kan du have mere? Ja, værsgo. Ja, du er da godt nok sulten. Det er ham der med de lange fjerde der. Han er jager der væk hele tiden, ikke? Men det var da gevaldigt. Må du ikke spise så hurtigt? Skal du have mere? Ja. Ah, det er næsten, du kan ikke få hurtigt ned den der. Ja.